Kan du ikke godt til? Du skal ikke filme mig, uden jeg har givet dig lov. Du skal heller ikke se at brænde det. Så bliver det varmt, du skal riste på et bål. Okay, så tager du vel om sådan. Jeg filmer lige nu. Anders, bund den der flaske, hvis jeg finder den. Jeg får flaske. Nej, glas. Tag glas. Det er Santa Romino Cadagino. Så tag det glas, din tøj. Kom op på fars skøjter. Fisse, fisse, fisse! Jeg elsker bare sådan noget ung fisse der. Det er kraft. Hvor gammel skal det være? 4. 2 gange 12, det er hård på Morten. Så. For 100 kroner. Fuck. Ej Mikkel, jeg skal den her, kan jeg købe så mange. Og se nu, hvor jeg har. Kraft. Jeg havde nogle Bocca State derfor. Og så har jeg det. Er det min telefon, du sidder og leger med? Ja, ja, den der. Hvad Kan du ikke lige finde den? Hvad? Skal du over ryge det der, eller hvad, Mathias? Hvad? Skal du over ryge, eller hvad? Ej, sådan noget gør jeg ikke. Nå, okay. Jeg havde jo en pakke, jeg åbnet. Hvor er den her, MB? Det ved jeg sgu ikke. Den er her. Hallo, Nellers, vi kan der med på stranden. Det er min, for helvede. Ja, det skal jeg sgu da bare love. Nej, Nellers. Jeg har sgu ikke nogen selv. Jeg har ikke nogen selv. Hvor skal vi hen på stranden? Vi kan der med på stranden. Storstrand. Nej, jeg skal Hvis du bare ned hop på de pæle. Det er bare fedt. Så Det var en god i går, ikke? Jeg skulle ikke drikke eller noget, så fik jeg lidt for mange øl. Så ringer Spænder. Må jeg komme over? Ja, jeg sagde lige fyret op i lejrebåd. Selvfølgelig må han komme så. Ikke? Så kommer han. Så er de kraftigt med sådan en fed joint bag. Og jo, han var så skæv, han kunne ikke gå ind og så tror jeg var joint. Sjælland tændte op, så tror jeg joint, så ser jeg bare med den. Hvornår smiger du tøj? Så ringer jeg Dulle! Så jo, han ser derovre, hvor vi har stået og pisset det gang. Så får jeg joint, så har jeg næsten rønt det hele. Yep. Jeg sætter bare nogen af dem. Så lå jeg lige pludselig også sammen med, så lå jeg bare ved den der træt der. Sammen stod bare over i hovedet på os, men kæft, det var sygt. Så der tryk, vi var nede hen, trykkede på de her paller hele tiden. Eller hvad? Dulle. Vi smager lige ved på grill til 1500, men det gør jeg. Det var ikke med vilje. Ja, hvordan skal jeg vide? 5 paller, ikke? En halv liter tændvæske. Hvordan skal jeg vide, at det går galt? Det skal en jul blev brændt halv af. Alle håndtag, de smelter sådan. Det ene håndtag, der var sømt. Alle gutterne, de finder der var sømt, der var blevet smeltet fast. Så blev jeg bare her. Så sagde jeg sådan, det var Tines far. Så skulle vi ned og købe den, der sagde, jeg vil gerne give 100. Så sagde hun, det koster 1500. Okay, så havde jeg 300 lommer, så sagde jeg, dem må kraft, det vil jeg gerne få. Du får 300, og så får du noget nye, den første. Det er utroligt, hvad man kan i dag, da. Ja, det er sindssygt. Nej, men så og skrev hun, det var gas, fordi hendes far havde med hellere en ny. Så skulle jeg bare give hendes far nogle penge. I stedet for. Hvad kommer den? Jeg sender mig igen. Nej. Nej, det er mit. Nej, det var det. Jo, det sagde Ronja. Det var ikke nærmere, mand. Ronny, hun kommer med flere. Det er min. Jeg har bestilt 2. Hvornår? Ja. Jo. Fordi naboen har købt.